Fjerde dag i serien med mine 12 punkter, som jeg skrev til partiets partiprogram i 2012, og som nu danner indledning til partiprogrammet. Punkt 4 handler om uddannelse, og det lyder sådan her. Danske borgere skal have fri og lige adgang til skoler og uddannelser, der med færdigheder og kundskaber giver borgerne mulighed for at udleve deres fulde potentiale. Jeg står her ved Dyssegård skolen i dag, hvor hundredvis af børn møder ind hver eneste dag for at lære en hel masse. Der er talt og skrevet rigtig meget om folkeskolen og hvordan vi kan gøre folkeskolen bedre. Der er et område, hvor jeg mener, at vi kan forbedre folkeskolen markant, og det er at lave en bedre læreruddannelse. Når jeg taler med studerende på læreruddannelsen i dag, så mener de, at den kunne være bedre. Jeg er selv uddannet folkeskolelærer. Jeg mener absolut, at uddannelsen kunne være meget bedre. Lad os give lærerne en ordentlig 5-årig uddannelse, hvor de får en mastergrad, der klæder dem ordentligt på til at kunne uddanne vores børn og vores unge, også i fremtiden.